siger mere, skal vi lige komme med nogle praktiske informationer. Der vil forekomme stroboskoplys under forestillingen. Og så skal jeg lige sige til jer, der sidder på podierne, I skal ikke længe jer for langt tilbage, fordi så falder jeg ned. Så bare lige have det i mente. Og så vil vi meget gerne bede jer om at slukke alle elektroniske devices, så det vil sige iPhones, iPods, iPads, minis, iPads, kæmpe store computere, hvis I har dem med. Sluk dem. Fordi i aften, mine damer og herrer, vil Iben og jeg være jeres værter. Og vi vil føre jer ud på en lille rejse tilbage i tiden, hvor I vil opleve klip fra de sidste 14 års forestillinger her på Nørre Gymnasium. En jubilæumsforestilling med nuværende og gamle elever her fra skolen. Og hvem ved ikke, altså måske er din yndlingssang med og din yndlingsscene med. Man ved det. Så vi skal ud på en rejse. Helt ind i sindet. En rejse helt ind i sindet. Sæt jer bare her. Sørg for, at I sidder behageligt med fødderne solidt plantet i det afslidte gymnastikgulv. Bare mærk. Mærk rummet. Mærk underlaget. Mærk fødderne. Mærk benene. Mærk underlivet. Mærk ballerne. Mærk kontaktfladen mellem dine baller og plastikstolene. Mærk, hvordan jeres baller langsomt falder i søvn på disse hårde plastikstole. Mærk din sidemand. Mærk varmen fra din sidemands arme. Mærk kontaktfladen mellem din varme og din sidemands varme. Bare mærk sveden fra din sidemand. Mærk, at det nok skal gå, og hvis det ikke går, er nødgangene over til højre og til venstre under det grønne lys. Mærk, at dette har en ende. Mærk, at der nu er gået 5 minutter ud af 3 timer. Og vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. For i aften, mine damer og herrer, skal I ud på en rejse. Så længe jeg tilbage og tager imod, hvad Nørre Gymnasiums jubilæumsforestilling Pieces har at byde på. Når I hører lyden af den her klokke, så vil rejsen være forbi, og I vil nu være klar til at gå ud i verden med fornyet energi i krop og sjæl. Bare følg den røde tråd. Selv en smule nyttig, ikke sandt? Show begin.
sidste krone. På med min sorte København, dine øjne blev flere og flere, og dine døtre, dine døtre, fortæl dem, jeg Det var på en bagpåret, det skete. Det var midt på dagen på linje 5. Jeg skulle militeres, og jeg ledte for at finde 30 øre frem. De var glædet med og sad i foran. Lommen var så smal og frakken stram. Pludselig sagde en herre, afføringen den må være. Sagde han, jeg betaler. Det var ham. Jakobsen. Jeg vidste ikke, han hed Jakobsen. Så sagde han, da jeg sagde, jeg skulle med linje 2. Det skal jeg med og lå. Sad og kørte, mærkede jeg, han førte rollen rundt omkring min ryg. Men man kunne ikke bare sige lad være. Det kunne let virke pinligt i vognen især. På Jakobsen. Så hvorfor skulle jeg støde Jakobsen? Han holdt så fint som på et stykke porcelæn. Jakobsen var så pæn. Først så sagde han frøken tak for turen. Og så sagde han ses vi snart igen. Jeg blev helt forlegen, kiggede ned i vejen. Så sagde han, skoven er så fin om søndagen. Skulle vi? Ja. Så sagde vi dig med. Jeg ved ikke hvordan, men Jakobsen var sådan, at jeg ikke kunne sige nej. Før han gik, så lovede jeg, at vi tog afsted næste søndag, og jeg skulle tage frokosten med. Man bliver så sulten, sagde Jakobsen. Så sprang han på en linje 2, der var i fart. Jakobsen var så smart. Der var mange folk på invitation. Også mange hjorte og små fyld. Jeg havde 20 kroner med bagagen.
Jeg drak kaffe, Jacobsen blev øl. Pludselig mens vi gik, blev han poetisk. Frøken sagde han, lad os sidde her under byens sky, hvor mange menneskers lykke det lyder så kønt. Så sagde jeg, lad være. Jacobsen, det må de altså ikke, Jacobsen. Så sagde han, hvorfor ikke det? Så sagde jeg, nej, ellers må de gå deres vej. Jacobsen, hvem der ikke gik, var Jacobsen. Han var så stærk, og så til sidst, der blev jeg svag. Det synes jeg nok den store ironi. Det var ved spring forbi. Alt det her det skete sidste sommer. Ugen efter tænkte jeg, hvornår her vente resultatet kommer. Og det kom den 12. marts i år. Han blev døbt i forgårs Matthæus. Præsten sagde ualmindeligt strengt, hvad skal barnet hedde? Jeg stod med blikket ned. Så sagde jeg, han skal hedde, har jeg tænkt. Skuffet præste, synes jeg også næsten, jeg må være skuffet lidt. For de 30 øre på en linje 5, det er alt hver arm og have til hvem? Til Jacobsen. Han fik det billigt, gjorde Jacobsen. Jeg tror, og der tror jeg, at enhver vil give mig ret. Det var en dyr billet. Der kan man få en ret, en såkaldt kebabret, der slår alt andet, I har smagt. Og man kan faktisk sige, at jeg er gået hen og blevet en af de lokale, der hvor jeg bor. Dog også påstå, at jeg er en af de mere normale, der hvor jeg bor. Men der er ingen, der har problemer med mig, der hvor jeg bor. Ja, faktisk er der nogle af de søde unge mennesker, der kommer og hænger med mig, der hvor jeg bor. Majestu? Spil! Yeah.
steder. Kommunister som der har du som stærksteder. Det er ikke for smart endnu. Stadig væk lokalt og internationalt. Men sjovt tror det er gået galt. På verdenssprog mødes ind i fem æren. Atmosfæren er så varm med creme hos bæren. Der er panser 5 to ego. Der kan finde on til den ego. Det er 24 dobbelt H. Snakker på besøgte guld og presset på FC.
bøsse, hånd og øje fungerer uden bånd. Trækker, sigter, skyder, fyrer i sted, som en maskine, der selv kan styre. En hånd på løb og en hane, tvilling forbundet til hver sin bane. Et øje lukket og et andet åbent, og lad intet løsne sit skud. Det rammer i plet. Jeg er bøssernes skud. Forsigtigt, hovedmand. Du gør det helt forkert. Krudt og maskiner. Hvad skal det til? Kuglen gør jo, som den selv vil. Hvad tror du, du sigter? Sådan en som dig vil ikke kunne ramme en tøjre malkekuld. Men tag det med ro. Det var heldigt for dig, at du kom til mig. Ser du, jeg er ikke en kvaksalver som de fleste. Men jeg kan kurere det allermeste. Du har et problem. Jeg ved, hvad der skal til. De kugler, jeg har, rammer alt, hvad du vil. There is a light in the forest. There is a face in the tree. I'll pull you out of the colors, and the first is always free. You can never go unhunted, cause there's a flip-flop and a hound. You won't go home with the mountain if you blow 100 miles.
Sander vil ved os overføres. Og du må få hende på en betingelse. Når du stiger op og forlader dette rige, vil hun ikke gå ved siden af dig. Hun går lige bag dig. Før du forlader vores porte, må du ikke vente op for at se hende. Ser du hende, før du har nået sollyset, så hun er vores. For evigt. Jeg forstår. Til næste forestilling, der hedder Moulin Rouge,
som spillede her på Nørre Gymnasium i 2005, og her skal vi høre nummeret Roxanne. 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 Feeling inside, yeah.
tog blev til. Og det var jo en forestilling, hvor vi fortolkede en masse fine sange. Og det blev til finurlige og sjove og musikalske udtryk. Og i aften, kære publikum, skal I opleve fire scener på forestillingen. Ja. Så læn jer tilbage i jeres sæder og nyd rejsen indtil pausen. Og så du provokerer mig og siger, at jeg har ret igen.
allerede gået så meget kæft. Den der lækre Tesla nede på parkeringspladsen. Den røde der, ikke? Jo. Lasse, han kom op i klassen sidste uge. Han har lige fået kørekort. Og så sagde han bare, drenge, prøv lige at kigge ud af vinduet, ikke? Prøv at kigge ned på parkeringspladsen. Så vi kigger ud, og så siger han, kan jeg se den røde Tesla der? Jeg tænker, hvad? Du har lige fået kørekort. Tænker man, hvad? Jo, altså, skodagen ved siden af, ikke? Ej, men en Tesla, den er så flot. Jeg kunne score alle damer i en Tesla. Jeg kan sgu da score flere piger end Balingo, du kan i en Tesla. Ind og se, hvad der er kys med en anden. Prøv lige at forestille jer det. Cruiser ned fra gaden. Ind i Netto. Finder en lækker dame. Viser en Tesla ind. Og bum. Så hun scorer. Du kan sgu da ikke score, bare fordi du kører en Tesla. Jo. Det er jo en miljøbil. Nå. Jeg skal bare nævne ordet miljøbil, og så bliver pigerne bare helt... Jeg skal faktisk bare se dem nede på parkeringspladsen, og så bliver det bare... Hvad laver du i Netto i en Tesla? Netto har du kun nogle små biler. Ja, der kan køre 100. Den lille firkantede der... Det er Suzuki! Hvad er der galt med en Suzuki? Hvad er der galt med en Suzuki Swift? Jeg har altid drømt om en Suzuki Swift. Så kunne jeg bare cruise ned den ene smalle sidegade og cruise ned den anden smalle sidegade. Hvor der ikke er plads til hans Tesla. Jeg ville være kongen af København, hvis jeg havde en Suzuki. Nå, men kongen af København, så lad os tage en tur i din Suzuki Swift. Ja. Det er Swift. Ups. Op til sæder. Og så ind her, ja. Ja, men nej, jeg skal komme ind. Hvad siger du til, vi kører Tesla? Ja, det gør jeg. Thank you.
står på kanten af noget stort. Foran mig en afgrund. Og når jeg vipper med tæerne, så kan jeg lige mærke den kolde luft. Nu er det brister eller bager. Afgrunden er mørk og uvis. Og jeg er bange for at falde. Bange for, at min krop ikke kan holde min drømme op. For bag mine hule ribbensknogler, der flakser mit skræmte fuglehjerte. Og min Gud er tynd. Jeg bygger min fremtid, når ingen andre kan høre mig, for min tunge følelse er kajtet i min egen mund. Jeg visker ordene. Siger dem højt for mig selv. Jeg tvinger mig selv til at hæve stemmen mere, end jeg selv finder rart, for kun solsorte andre synger. Og jeg har eget fugle, der fløj væk ind på min fødselsdag engang, og jeg græd som pisket. Så tag dine rådne vinger og stik dem op i solen, lad dem brænde bort. For jeg er mere end en solsort med en smuk stemme. Mere end en nattergal, hverken brun eller gylden i bur. Så jeg tager et skridt frem. Ej, lige lidt. Men så tænker jeg, at jeg har stikket vinger. Fjer efter fjer hed ud, og det måske med vilje, jeg har højdeskræk. At min drømme bare er for store til min krop. For det med at kan ikke, vil ikke, må ikke, burde ikke og tør ikke. Det er alt sammen helt viklet sammen ind i mit hoved. Men jeg kan flyve nu. And learn to fly all your life.
Thank you.
svin! Tilbage i tiden. Forestil jer 60'ernes USA, med hippiebevægelsen, ungdomsoprøret og Vietnamkrigen. Musicalen Across the Universe spillede her på Nørre Gymnasium i 2010, og vi skal nu tilbage til stemningen til en sørgmodig, men smuk udgave af Let It Be. Times of trouble, Mother Mary.
USA til vejrets virkelighed. Vejrudsigten. God aften. Og nu til forestillingen Vejr og Vind fra 2018. Det tyder på let klimasnak og hede klimadiskussioner. Ud fra prognoserne kan vi se, at en masse mænd vil falde ned som regn. Bliv derfor stille og rolig i sæderne. Om få minutter vil det sive ned i store mængder med musikalske toner. I skal forberede jer på et højtryk ind fra vest, når de dansende svedende elever rammer scenen. Og så får jeg vide i min øresnegl, at der er varsel om tørre krydderboller og en amerikaner på vildspor. Men bare rolig, resten af aftenen skal nok forholde sig stille og roligt. Og fra vejrudsigten til Rebecca. Rebecca, er du med os? Ja. Vi stiller nu op til Rebecca og training, men...
klokken 7. Og i aften skal vi se nummeret Bohemian Rhapsody. I wish I'd never been born at all.
Thank you.
i, og I vil formentlig opleve jeres baller som sovende kødklumper, øjnesvir og hoveddunker. Men det er en behagelig dunk. Og det er en behagelig svin. For det betyder, at rejsen er forbi, og I er nu parate til at gå ud i livet med fornyet energi i krop og sjæl. The show is over. Some skull come.